Hej Jimmy, det er Anders her. Du får lige en lille video som svar på dit spørgsmål. Det som tit sker med redirection er, når man ændrer URL's på, eller navne, og dermed også ofte URL's på indlæg og sider i WordPress, så forsøger den at viderestille de forskellige ting korrekt, og det kan så ligesom gå i et loop og lave rod i den. Det du gør for at tjekke, at det ikke er det, der er sket, er, at du går over i din redirection, og så går du ind under Groups og Modified Posts. Og det er typisk herinde, de ligger, hvor den så ligesom har forsøgt at redirect en URL til en anden, og dem kan du så kigge på og slette og se, om det kommer til at fungere. De enkelte kan du se her, for eksempel. Så det er måden at gribe det an på. Den måde du sletter det på, det er jo lige ved at trykke cancel først, hvis du har valgt den, og så markere den her, og tryk delete hernede. Sådan er det.